Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på 19. Oliver, lad os starte, hvor det hele begyndte. Hvor er du, hvor er du opvokset henne? Ja, men jeg er opvokset på Amager i Sundby, og der har jeg faktisk boet hele mit liv, stort set. Meget tæt på fodboldklubben fra Amager, så jeg har altid været tæt på banen og sådan noget. Så det var der, det hele startede. Så det lyder også lidt som om, at fodboldkarrieren den startede også i Fremad Amager? Ja, det gjorde den. Jeg vil jo mene, at det er den bedste klub på Amager. Og hvordan var det? Hvornår startede du til fodbold? Hvor gammel var du? Jeg startede til fodbold som 6-7-årig. Jeg tror, jeg lige var blevet 7. Og det gjorde jeg alt den grund, som mange andre nok starter med. At det er ens far, der gerne vil have det, og alle ens venner starter. Så det var meget for det med at følge med fællesskabet der. Der var ikke nogen andre sportsgrene, der lige skulle afprøves, eller hvad? Nej, det kom senere hen. Altså, jeg tror, som alle unge drenge, eller alle drenge har været igennem, det er samtlige sportsgrene. Men det har jeg altid vendt tilbage til fodbold. Og hvordan var det at spille fodbold i Fremad Amager? Var det sammen med alle vennerne, eller hvad? Ja, det var alle Amager-drengene. Ja, det var fedt. Altså, det med, at det hele var leg, og man bare havde det sjovt. Så ja, det var klart fedt. Og hvornår begynder det så at gå fra ren leg til, at du også begynder at tænke, okay, skal jeg sgu virkelig prøve at se, hvor langt jeg kan trække det her? Altså, det er faktisk det, jeg går op i, når jeg spiller fodbold, at det altid skal være leg. Og det er det, jeg stadig prøver at føre med nu, selvom jeg er første år som 19, at man skal altid lege. Fordi hvis det bliver for seriøst, så mister jeg interessen for det. Mm. Så en god blanding af det, men jeg vil mene, at jeg fik øjnene op for, at det også kunne være seriøst. Da jeg som U13-spiller fik den besked, eller min far fik den besked, at jeg skulle til prøvetræning i Brøndby, eller at de tilbød mig prøvetræning, der kunne jeg mærke, okay, nu kan man måske mere end bare hygge sig med vennerne. Så. Hvad tænkte du, da du hørte, at Brøndby ville have dig til prøvetræning? Hvad var dit forhold til Brøndby dengang? Mit forhold til Brøndby var, at jeg har altid endet set derbysene. Jeg har altid syntes, at klubben var fed, og jeg har været her nogle gange ude, hvor at jeg har været på stadion og sådan noget. Men jeg havde ikke den sådan nære relation til det, når man er fra mig. Så er det kun fra mig, der gælder noget. Men jeg kan tydeligt huske, da min far han fortalte det. Jeg sad og spillede FIFA. Og så kom jeg ned ad trappen, skulle ned ad til aftensmad, og så fortæller han det så, at jeg tror aldrig nogensinde, jeg er blevet så glad i hele mit liv. Det er den følelse af, at okay, at alt det, man sådan har kæmpet for, at der er nogen, der har set en, det var virkelig stort. Så jeg kan huske det rigtig tydeligt. Det tror jeg ikke glemmer. Og hvad for en position spillede du dengang her? Ja, der spillede jeg så venstre kant. Der spillede du venstre kant? Der spillede jeg venstre kant. Ja, så jeg angriber, ja. Altså, der er sket lidt tid. Du rykker lidt tilbage. Ja, jeg rykker lidt tilbage. Men så kommer du så ud til den her prøvetræning i Brøndby som venstrekant. Hvordan var det at komme herud og træne med? Jeg havde faktisk aldrig set klubhus eller noget. Jeg var bare gået ind på stadion. Så jeg kom gående rundt om her og så klubhus og bane 2 her ved siden af. Jeg fik virkelig den der følelse af, okay, hold da op, nu det er stort det her. Det er stort. Altså, selvom man kun var 14, så fik man den der følelse af, at det er noget større der. Og det var fedt, altså at komme ud og spille med nogle rigtig dygtige spillere, som der måske ikke lige var i Fremad Amager på det tidspunkt. Det var igen en stor oplevelse. Og sådan, ja, hvad skal man sige, det var fedt. Så det var, altså, mærkede du sådan øget konkurrence, eller var det bare lige så hyggeligt som at spille i Fremad Amager? Altså, kan du følge mig? Ja, altså, jeg havde aldrig nogensinde været nervøs for at spille, eller spændt. Man havde altid bare nydt det. Men den første træning herude, kan jeg godt huske, jeg går ud på banen. Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle sige, men man kendte dem jo ikke så godt, de andre, og lidt forskellige ting. Men der gik jeg faktisk ud på banen sammen med Marinus Larsen. Han var den første, jeg snakkede med. Og han var meget god til lige at sådan snakke med en og sådan noget. Så man kom hurtigt ind på holdet. Det tog ikke mere end en eller to træninger. Men konkurrencen var stor, selvom det stadig var småbold. Ja. Og hvornår bliver det så aktuelt, at du skal skifte herud permanent? Det gjorde det efter 4 træninger. Jeg tror, det lå lidt i kortene. Jeg var meget høj på det tidspunkt, så jeg havde en stor fordel. Men det gjorde det der lige inden sommer, da jeg blev U14-spiller. Ja. Ja. Og hvordan var det ligesom at opnå det mål? Det var fedt. Det var rigtig fedt. Jeg kan huske, at min første turnering var Brøndby Cup. Så den følelse af, at nu spiller man faktisk på et hold, hvor man vinder kampene. Og man går efter at vinde alt. Det var fedt. Er du meget en vinder?
Ja, det er, hvad du mener. Sådan er det at spille fodbold, jo. Mm. Ja, det er lidt svært at spille fodbold, og så er ja, ikke op i at vinde. men det går også rigtig fint sportsligt. Du bliver anført på U15-holdet. Det gør jeg. Kan du prøve at sætte et ord på den periode der, fra du skiftede til Brøndby, og så bliver anført der? Ja, det første år, der havde jeg det rigtig svært. Det med, at jeg savner måske vennerne lidt og hyggebolden. Mm. Og så kan jeg huske, vi var i Madrid som U14, hvor at jeg slet ikke spillede overhovedet. Og så kom jeg så ind i de to sidste kampe, og gjorde det faktisk fint. Og så kom jeg ind omkring holdet derfra. Og det var så der, det begyndte at rykke lidt, og jeg blev rykket ned i forsvaret. Midterforsvaret. Og kom lidt op på midten, og rykkede lidt rundt omkring. Hvor jeg så til sidst spillede midtbanen, og begyndte at gøre det rigtig fint. Og blev også overspiller der U14. Så det var meget stort. Og så som U15-spiller, så blev jeg anført. Hvad var det for en træner, der valgte at rykke dig ned i forsvaret? Det var Morten Kolin. Mm. Og Asad Kolo, som er fra Marmo nu. Det var en hjerneblødning. Jeg ved ikke lige, hvad de lavede der. Jamen, det er da gået meget godt. Ja, ja, det gik fint. Det gik rigtig godt. Har du hørt noget fra dem siden om, at de har ligesom skabt dig, eller hvad? Ej, det, når jeg møder Morten der, så han siger altid et eller andet med, at jamen, jeg havde set den komme. Og det samme med Asad. Det er jo klassisk. De træner, de snakker altid alt for meget. Ja. Men jamen, der sker så noget i sommeren 2018. Ja. Hvad er det, der sker der? Jamen, der sker det, at jeg kan mærke, at der skal ske noget nyt. Jeg vil gerne ud og opleve noget. Jeg følte, at det var lidt det samme, jeg har været rundt i hverdag, den samme hverdag. Og jeg ville rigtig gerne på efterskole og lidt væk fra familien. Så jeg vælger så at skifte til FC Midtjylland og gå på efterskole derover som første års U17. Det var noget af en omvæltning. Lige pludselig at flytte så langt væk hjemmefra, når man hele tiden var i nærområdet. Men det var også lidt, altså kom det lidt bag på dig, fordi som jeg husker det, så blev det faktisk noget, som mange fans også i Brøndby var opmærksom på, altså selvom du var så ung. Ja, det havde jeg heller ikke selv regnet med. Det var lidt spøjst at kunne læse kommentarer om nogen, man ikke kendte. Det havde jeg jo ikke rigtig prøvet før, som sagde alt muligt med, at det var et fint valg, men at hvad laver Brøndby og sådan noget. Så det var lidt mærkeligt, at lige pludselig, at folk vidste. Men ja, altså, ja, det ved jeg ikke. Men det var mere, jeg kan forstå på dig, det var mere et tilvalg af nogle ting, som du godt kunne tænke dig, end det var et fravalg af Brøndby. Ja, ja, 100%. Altså, jeg var rigtig glad i Brøndby. Altså, og det var jeg også i Midtjylland. Altså, jeg har ikke fortrudt nogen i min valg overhovedet. Det har kun gavnet mig. Ja. Hvad var det så, du kom over til i Midtjylland? Altså, du flytter på efterskole? Ja, første år, det var efterskole derovre. Hvor bor man hen? Hvilken by boede du i? Ikast. Ikast. Okay, hvordan er det at komme fra Amager og flytte til Ikast? Ja, fra Amager til Ikast, der er godt nok stor forskel. Ja. Men det var faktisk fint. Jeg vil selv mene, at jeg er en meget rolig person. Så jeg synes faktisk, det var dejligt at komme over og så slappe lidt af. Slappe af, men ikke have så meget gang i den hele tiden. Men jeg kom over til en masse jyder. Det var jo... Ja, en masse jyder, og de er faktisk meget flinke. Det skal jeg huske. Ej, det er de faktisk. Ja. Ej, det var fedt at opleve nogle andre mennesker. Altså, der er jo forskel på forskellige mennesker rundt omkring i Danmark. Så, men ja. Hvordan var det der med, at nu ser du ville gerne prøve at komme lidt væk og stå lidt på egen ben? Hvordan var det så? Altså, var der også noget, som var det sværere, end du havde regnet med? Altså... Det vil jeg faktisk sige, at det skulle man tro, men det setup, der er derovre, det må man også bare rose, fordi efterskolen, der får man al den hjælp, man har brug for, og som på alle andre efterskoler, så man tager sådan nogle små steps til hele tiden at blive mere og mere selvstændig. Så det første år, det var egentlig meget lige til. Jeg var heldig, nu skal man prøve at sige, men jeg var heldig, at den på min position blev skadet. Så jeg endte faktisk med at spille hele første års U17, og endte også med at komme på landsholdet, hvilket jeg ikke rigtig havde været inde over før. Mm. Så jeg var heldig, at det gik så meget med mig på det tidspunkt, fordi det var selvfølgelig svært at flytte hjemmefra, og hvis det så går dårligt, så går det måske endnu dårligere. Men jeg havde medvind. Hvad var forskellene på FC Midtjylland og Brøndby, som du oplevede det dengang? Brøndby, der var der større fællesskab. Altså, der var mere fokus på det med, at vi var i omklædningsrummet, og vi havde det godt som hold. Der kommer folk jo fra hele Danmark. Eller over i Midtjylland kommer folk fra hele Danmark. Og, så ja, det tror jeg var den største. Ellers er det jo meget ens, altså hvordan man
Ja. Var der noget fodboldmæssigt, som var meget markant anderledes, end du var vant til, eller var det også lidt samme måde, man træner på, eller trænede man mere eller mindre? Eller? Jamen, jeg skulle vende mig til, at man ikke pressede lige så meget. Ja. Altså, det er jo ikke samme presbold, som man spillede i Brøndby, eller spiller i Brøndby. Så det var lidt svært at vende sig til at starte med. Mm. Men overordnet set, hvordan vil du så beskrive, du nu blev 3 år i... Ja, 2,5. 2,5 år i Midtjylland, ja. Hvordan vil du beskrive den tid, du havde der? Den vil jeg beskrive som god. Jeg fortryder ingenting. Jeg nyder det. Så den var god og lærerig. Rigtig lærerig. Jeg føler, jeg vendte rigtig stærkt tilbage i forhold til, hvad der måske ville have været sket. Både fordi jeg blev mere selvstændig og mere moden, men også på grund af, at jeg tror, jeg blev mere bevidst om, hvad det er, jeg gerne vil som spiller. Så det mix af, at jeg skiftede væk og skiftede tilbage, det tror jeg næsten har været det perfekte for mig. Fordi jeg fik så meget ud af os. Altså også nu at skifte tilbage. Ja. Det har virkelig gjort meget. Ja, fordi hvad er det så, der sker i sommeren 2020? Ja. Eller nej, i vinteren, undskyld. Ja. Jamen, jeg... ja, i vinter, der skal du prøve noget andet. Ja, jeg bliver skadet som i slutningen af 2017. Hvor jeg også var anført derover, hvor jeg så blev skadet, hvor at det tog 8-9 måneder for mig at blive klar igen. Så hvad er det, den skade? Det var med min lyske. Okay. Ja, det er noget drilsk noget. Ja, det er noget værre. Det er noget lort. Ja. Hvad hedder det? Hvor jeg følte, der kom tilbage, at der var ikke rigtig det samme. Altså, jeg havde lidt svært ved lige at finde min plads igen. Og så kunne jeg mærke, okay, jeg vil gerne spille nu. Der over i Midtjylland, der går det meget op i det med at spille med andenårsene og sådan noget, for alle til at spille. Så jeg kunne mærke, at jeg fik ikke så meget tid over, at måske ikke den samme tro på mig, som jeg måske havde brug for. Og så, så skal man ikke være bleg for, at det var ikke et nederlag for mig at skifte væk, men man skal ikke være bleg for at anerkende, at der er noget andet, der måske er bedre. Det var så det, jeg gjorde, at jeg begyndte at opsøge andre muligheder, fordi jeg gerne ville fodbold. Ja. Så er det dig, der ringer til Brøndby, eller hvordan kommer det i stand, at du ender så med at komme hjem igen? Ja, det er, der skal jeg takke min far. det var min far og ham, jeg snakker med, min vejleder eller agent, eller hvad man kalder det, som jeg fandt snakket med en masse forskellige, fik hørt lidt rundt omkring, og så jeg så ender med at høre, at det er Brøndby, der måske har en lille interesse, så er jeg meget hurtig til at sige, at det er meget frisk på. Ja. Hvorfor var det Brøndby? Var der andre? Kendte du til andre klubber, som var interesseret i dig på det? Ja, tidspunkt? der var et par stykker andre. Hvem? Ja. Det var nogle forskellige klubber. Ikke nogen, du vil sætte navn på? Nej, det er okay. Men hvorfor valgte du så Brøndby frem for de her andre klubber? Jeg valgte Brøndby på grund af, at det er Brøndby. Jeg tror, det er den bedste at sige. At de havde ændret så meget. Fremfor da jeg var der 2-3 år forinden, at fokus på de unge spillere blev meget større. Mm. Og som I ser med Frandrup og Jobbe og dem alle sammen. Så den følelse af at komme tilbage til en klub, hvor der faktisk er fokus på alle de unge. Og selve, altså, nu sidder vi i klubhuset her, det er noget, jeg virkelig har savnet. Mm. Den tid, jeg har været væk. Jeg føler mig selv som en rigtig holdspiller. Og en, ja, jeg elsker det med klub og sådan noget der. Så det, der følger Brøndby, det var det rigtige for mig. Ja, det var sjovt. Det er noget af det første, du siger, at vi træder ind her i klubhuset. Ja. Jeg glæder mig til, at det åbner igen, så der kan komme noget liv herop. Jamen, det er rigtigt. Altså, jeg har brugt rigtig, rigtig meget tid her. Altså, jeg kan også huske noget i omklædningsrummet og sådan noget. Så jeg er altid den sidste, der går. Du nyder at være hjemme. Ja. Nu tillader jeg mig at sige hjemme, selvom Amager nok hjem. Jamen, Brøndby, ja. Det... Brøndby og Amager, det er, det er hjem for dig. Undskyld, nu tabte jeg lige tråden. Men du er så trådt direkte ind på U19-holdet i Brøndby og blevet anfører. Ja. Hvordan har du oplevet, altså fik du anførerbindet fra første kamp, du spillede med? Ja, yes, det gjorde jeg faktisk. Det var meget overvældende, vil jeg faktisk indrømme. Jeg havde slet ikke regnet med det, og det er uden pas. Ja. så det var stort, men det var også sådan, man følte lidt, man var meget ydmyg omkring det. Så jeg føler ikke, at min første par kampe var så god som anfører, fordi jeg var lidt for ydmyg. Det med at komme tilbage, og så
tror man, man ejer det hele. Altså, den der følelse, altså, der var jeg jo, ville jeg gerne lige tage det roligt, og lige komme ind på holdet igen, og lige lære de nye spillere kende, men også de gamle, sådan, så der ikke er nogen, der føler, at nu er der en, der kommer og pisser på os andre. Mm. Så det var stort. Ja. Det er jeg glad for. Men det siger vel også noget om dig, at du nærmest bliver anført i stedet, du spiller. Ja. Altså, hvad er det, du får at vide af trænerne for nogle kvaliteter, du har, siden at de ser dig som anfører? Jamen, jeg er typen, der, som jeg sagde, jeg er holdspiller. Måske lidt for meget nogle gange, men jeg går op i, at det er holdet, der vinder. Og at det er holdet, der spiller godt. Og hvis der, altså jeg går altid forrest, hårdt ind i duellerne, og løber altid de ekstra meter, hvis der er nogen, der er lidt bagud. Så jeg tror, det bare det ligger mig naturligt, det med, at jeg vil gerne hjælpe mine holdkammerater. Mm. Hvad er drømmen så? Er det at blive anfører og spille ind på stadionet derinde, eller hvad? Ja, min drøm er i hvert fald at spille derinde. Jeg tror, det med anfører, det tager jeg, som det kommer. Altså, hvis det sker, så er det lækkert, men man drømmer at spille derinde foran fans, og ikke nu, hvor der ikke er fans. Du lyser helt op, når du snakker om at komme til at spille derinde på sigt. Jamen, det er jo fordi, det er jo alles drøm at komme ind og spille for et stadion, og hvis det kunne være Brøndby, så med fansene og det hele. Så det, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige lige nu, fordi jeg tænker, jeg forestiller mig det rigtigt lige nu. du skiftede så til Brøndby her den her vinter og har skrevet kontrakt til sommeren 2023. Ja. Du er første års U19 nu, det vil sige, at den her kontrakt, den rækker ligesom et år ind i din seniortid. Ja. Kan du prøve at tage os lidt med ind i maskinrummet i, hvad er det for en plan, du og klubben har lagt i fællesskab for dig herude? Ja, men planen er jo, at jeg skal vise, at jeg er god nok til at kunne få en kontrakt med de helt store drenge. Mm. Og det er også planen for mig. Det er målet. Nu er jeg jo så heldig, at jeg har fået et ekstra år til at bevise det. Så ja, på den måde vil jeg ikke sige, at der er en plan, hvor jeg skal vise, at jeg er god nok. Så du ser det ikke som sådan et badebillet til noget som helst? Ej, på ingen måde. Jeg tager det stadig som om, at jeg skal vise det hurtigst muligt, så jeg kigger et halvt år frem og siger, at til sommer, der vil jeg gerne have vist, at jeg er god nok. Mm. Og men stadigvæk tænker jeg også, det er jo en tillidserklæring også fra klubben, at de kunne jo godt bare have givet dig en kontrakt U19-tiden ud, ja. som det er kutyme mange steder. Ja. Så ser du det ikke også som et skulderklap? Jo, 100%. Men altså, det forpligter også, og man, ja, det forpligter, at man også viser, at man ved det nok. Så selvfølgelig det er fedt og stort, men ja, jeg lægger ikke mere i det, end at det forpligter. Du startede som venstre kant og angriber. Så blev du rykket lidt ned som midtstopper, og nu ja. Spiller du defensiv midt. Defensiv midt. Ja, det er i hvert fald det, du har spillet her i Brøndby. Ja, det er det. Er det favoritpositionen også? Det vil jeg sige. Ej, det er selvfølgelig en angriber. En angriber er altid favoritpositionen. Ej, det er sgu, det er sekseren. Det er, ja. Det er der, jeg nok kommer til at spille, hvis det ikke bliver stopper heller. Og hvilken type sekser er du? Jeg er den meget defensive type. Jeg erobrer rigtig mange bolde, og det er også det, som jeg går op i, og min spidskompetence, at jeg skal passe på midten og styre midten. Og samtidig med at være det anker inde på midten, der kan vende spillet og være med i opbygningen. Men hvor min klare styrke, det er det defensive. Som jeg siger, det med at løbe de ekstra meter og ja, styre holdet. Så hvem kigger du på, når du skal blive inspireret? Det er forskelligt, faktisk. Lige nu der kigger jeg rigtig meget. Det er lidt sjovt at sige, når han er 2 år ældre. Men Frandrup kigger rigtig, rigtig meget på lige nu. På grund af, at han ja, er så god defensivt og erobrer så mange bolde. Mm. Og hvis man kigger lidt mere udenlands, så er helt vildt mere på bolden og kigge på en spiller som Busquets. Det er jo lækkeri at kigge på. Det er det. Det kommer ikke til fra ham. Ja. Hvis vi så skal tale lidt om her og nu. I har jo gang i en lidt vaklende U19-sæson. Kan du prøve at sætte lidt ord på, altså, hvad er det for nogle ting, I arbejder med? Hvad er det lige, I mangler for at hive de der sejre hjem? Ja, men altså det, der definerer vores kamp meget godt lige nu, det er, at vi er meget stolpe ud. Vi spiller egentlig meget fint. Vi har chancerne. Vi kan bare ikke få prikket ind over stregen, og det hele holdet igennem. Og så laver vi som hold nogle dumme fejl,
som så gør, at vi kommer bagud og skal kæmpe os ind i kampen, i stedet for at have det der med at komme foran, og så kunne spille os videre derfra. Så lige nu, der arbejder vi på at få prikket den ind. Og altså igen, det var også det, jeg sagde til dig før, altså jeg er slet ikke bange for, at det skal nok vinde, fordi vi har så mange chancer. Og når man har så mange chancer, så skal det nok vinde på et tidspunkt. Så lige nu, der arbejder vi på at fortsætte. Det er nogle gange svært at holde hovedet højt, når man er så uheldig, og nogle gange taber nogle kampe, man måske ikke burde have tabt, og så spiller en dårlig kamp og sådan noget. Så ja, vi arbejder på at holde hovedet højt og fortsætte med det, vi gør, som er at spille hurtigt og hele tiden, ja. Du har været med for Superliga-holdet i nogle reserveholdskampe, eller træningskampe er det jo, ja. Fordi reserveligaen er officielt afblæst. Ja. Det er nok nogenlunde det samme. Altså, hvad siger det dig, at du også ligesom bliver, at der også bliver kigget din vej til de kampe? Det er jo stort. Det er igen også det med, at det forpligter. Mm. At der er nogen, der kigger på mig, så skal man jo også spille godt. Så der er ikke nogen undskyldning for, at man har en lidt sløj kamp. For man skal være klar på hver eneste gang. Men det er jo selvfølgelig også stort. Altså, det er jo også igen en oplevelse at være med deroppe. Bare det hele omkring det. Det er jo drømmen. Jeg husker første gang, jeg var med deroppe, der det eneste, jeg kunne sige til min far, det var bare, at det er et drøm. Jeg kan ikke sige mere. Det er bare det, jeg skal. Mm. Så det er også stort. Er det nogle flinke drenge? Altså, hvem har ligesom taget hånd om dig, når du har været med oppe? Nu har vi jo så været et par stykker deroppe for det meste. Mm. Så man har lidt haft hinanden. Men de unge, de passer jo lidt sig selv. Det gør man jo deroppe. Altså, det sådan er det jo. Men altså, jeg har snakket en del med Lump og Lasse Wien, som er rigtig flinke. Været gode til sådan at føre en samtale med en, sådan, så man føler, at man er velkommen deroppe. Men så også, ja, Pynt og Jacques Vier og især Frandrup og Mads Hermansen, de er sgu flinke mennesker, det må man sige. Det er dejligt at høre, at der bliver taget godt hånd om jer, når I kommer derop. Selvom der selvfølgelig også, der skal også være noget hierarki, præcis, når man kommer op som ung spiller. Ja, og det er der ingen tvivl om. Det er jo, som det skal være.